Jeres lokalsamfund ønsker at få indflydelse på kommunens fremtid. Men ofte er meningsfuld borgerinddragelse lettere sagt end gjort. Det er her Citizen Lab kommer ind i billedet. En fleksibel, brugervenlig borgerinddragelsesplatform, der er designet til jer og jeres lokalsamfund. Med Citizen Lab har I alt, hvad I har brug for at engagere borgerne i jeres næste projekt. Inviter borgerne til at dele idéer. Prioritere projekter i et borgerbudget. Svare på en survey. Eller deltage i en online workshop. Alt sammen på én central platform. Folder holder styr på jeres aktuelle projekter, så borgerne nemt kan navigere mellem projekterne. Og ved hjælp af gennemskuelige tidslinjer kan borgerne nemt kontrollere status for hvert enkelt projekt. Jeres lokale fællesskab i kommunen er unikt, så det bør jeres platform også være. Du kan ændre farverne og skrifttyperne og tilføje jeres eget logo og billeder. Er I klar til at komme i gang? Start jeres eget tilpassede projekt med Citizen Labs projektværktøj eller brug en eksisterende projektskabelon for at komme endnu hurtigere i gang. Inddrag hele jeres lokalsamfund eller kom med en opfordring til borgerne i et bestemt lokalområde om at bidrage med idéer. Citizen Labs smarte gruppefunktion hjælper jer med at organisere målrettede høringer og fremhæve relevante projekter for medlemmer af lokalsamfundet. Og med vores Input Manager kan I holde styr på alle jeres projekter i realtid. Opdatere idéernes status. Flytte projekter til næste fase og starte diskussioner mellem deltagere eller moderatorer for at dykke dybere ned i vigtige emner. Vi elsker teknologi, men vi kender også værdien af et dedikeret supportteam. Vores eksperter i digital borgerinddragelse vil vejlede jer hele vejen fra opsætning af jeres platform til at engagere jeres borgere i fællesskabet. Når I har indsamlet input fra borgerne, skal I have mest muligt ud af dem, og det får I nemt takket være vores indbyggede dashboards. I får et overblik i realtid over, hvem der deltager. Vores unikke Natural Language Processing-funktion grupperer automatisk input fra borgerne per emne, hvilket fremskynder jeres analyse og hjælper jer med nemt at opdage tendenser. Via platformen kan I nemt formidle resultaterne af jeres borgerinddragelsesproces, sikre kommunikationen og vise værdiskabelsen for borgerne. Dette vil tilskynde dem til at deltage igen i fremtiden. Er du nysgerrig efter at vide, hvordan Citizen Labs platform kan hjælpe jer med jeres mål for borgerinddragelse? Book en skræddersyet demo med en af vores borgerinddragelseseksperter for at komme i gang.